Goddag, og velkommen til Niki for Lands Celebration School. Efter sidste uge, hvor vi havde Michael Bolaños på besøg, så er der strømmet penge i kassen. Og i dag er det så en ære for mig personligt og for dette program præsentere Mester Carlos Davis. Carlos Davis, han er fløjet hele vejen fra England for at komme og besøge mig. Personligt så kan jeg ikke lide Carlos Davis. Jeg synes det er modbydeligt, afskyeligt og yderst klamt at se hans ar. Så derfor har jeg sørget for at han får sådan en lille fin her. Very nice, very nice. Så, let's go! Eksempel nummer 1. Strip teasing. Efter den jubelscene, hvor han smed tøj, jeg kan godt fortælle, at jeg blev helt fjollet. Altså, jeg tror, jeg er til mænd. Jeg har lige fundet ud af, at jeg er til mænd. Carlos Davis, det er en smukke mand. Selvom du har det ar der, så kan det skjules. Men Carlos, vil du give stå med mig? What does that mean? Oh, will you marry me, Carlos? No! What? Come here, Carlos!